Julie Hastrup har skrevet 7. bind i serien om Rebekka Holm. Den hedder Blodspor. Rebekkas kæreste Niklas ligger på sygehus i Sverige og er i dyb koma. Rebekka føler sig hjælpeløs, en smule ensom, men oveni er hun også rimelig rastløs. 4 familiemedlemmer mødes til, hvad der ligner, en hyggelig middag. Dagen efter bliver de fundet af en nabo, bagbundet og skudt på klodshold. Rebekka Holm siger ja til at lede efterforskningen af denne spektakulære mordsag. Hvad er der sket? En intens krimi tager sin begyndelse. Julie Hastrup formår at forbinde flere forskellige historier ind i samme roman. Så selv den mest kredsende krimi-elsker kan blive tilfredsstillet. Blodspor er efterårets must-read.